Mit navn er Henrik Sørensen, og jeg har været i politiet nu i 16 år. Og i nærpolitiet har jeg været siden marts 17. Mit ansvarsområde er jo Carlsbergbyen, hvor jeg er din betjent. Som nærbetjent så er det rigtig vigtigt at få skabt et godt relationsarbejde. Især i en ny bydel, når man kommer ned som en ny betjent og finder ud af, hvad det egentlig er, der foregår hernede. Hvad er det for nogle udfordringer, de har. Her hvor vi står, det er nedlagt tankstation og CrossFit-center. Og efter det blev nedlagt, så fandt diverse udlændinge ud af, at det stod ubeboet. Og benyttede det så til at gå ind og sove her og opholde sig her. Så fik vi så via et rigtig godt samarbejde med kommunen dem til at hegne stedet ind her, så man ikke kunne bruge det mere. Vi fik dem til at skilte med, at uvedkommende adgang forbudt. Og via det kan vi jo så nu gøre noget ved det, for det viser sig så, at de har hævet hegnet op og trængt ind alligevel. Og mig som betjent hernede kan jo ikke være her 40 timer i døgnet. Så ved at have et godt samarbejde med beboerne og med lokalbefolkningen hernede, så bliver de jo pludselig også vores øjne hernede i alle de timer, vi ikke er her. Det er vi jo dybt afhængige af. Når jeg ikke er i Carlsbergbyen, så kører jeg blandt andet blå bus. Og blå bus, det er ligesom bindeledet mellem de socialt udsatte og de almindelige borgere, hvor vi så kan gå ind og hjælpe og regulere. Et eksempel kunne være en narkoman, som er faldet i søvn i en opgang. Så ringer de til blå bus, og så kommer vi og hjælper ham det rigtige sted hen, hvor der kan blive taget hånd om ham. Blå bus kører også til mændenes hjem, for eksempel, eller stoftilbuddet nede på H17. Hvis der er nogle personer, som de ikke kan rumme dernede i fællesskabet, så kan de ringe til blå bus. Det er et godt socialt tilbud, som Vesterbro har stor glæde af. Det er super. Vi kommer ned med det samme. Når vi er på arbejde, så møder vi jo både høj og lav, og de har hver deres udfordringer. Der er jo små børn, der leger her, så bliver det sådan noget med at skate tæt på og rundt ja. Om barnevognen, når man kommer ud og ringe på dørklokker, hvis man har været med og sige noget. Det, altså, så begynder det virkelig at blive chikanerier. Ja, så har man jo ikke lyst til at gå ud af sengen en gang start. Noget af det vigtigste for mig som nærbetjent, det er det relationsarbejde, det er muligt at skabe, når man er i nærpolitiet, og kan følge op på de udfordringer og problemer, som borgerne har. Hej hej! Ha' en god aften!